I spoke. Men, jeg vil nok gerne sige til dig, at det er okay. At du ikke vil være sammen med mig. Det er fint. Det er okay. Det er helt i orden, hvis det er fordi, at du ikke elsker mig. Det er bare ikke i orden. Hvis det er fordi, du har snart på videre. Jeg ved ikke, hvad du vil mig. Hvad vil du med? Hvad vil du med mig? Hvad? Det er jo... Og det vil du ikke, fordi du er så snart for kendt, du er. Du er så snart. Du sagde, kom her, så tager vi dig. Mm. Dejligt. Tag ham. Du har tændt dig. Jeg elsker dig. Og det var det, jeg ville komme herop og tage mig for at sige. Sådan. Nu har jeg sagt det. Låst var det.